Hej og velkommen til. Nu vil jeg vise dig, hvordan du forbinder din Electrolux sous vide ovn til din telefon via My Electrolux Kitchen appen. Det første du skal gøre er at downloade appen My Electrolux Kitchen og registrere dig som bruger, og så er det her den første side du kommer frem til. Derefter skal du tilføje et produkt, i det her tilfælde ovnen, og trykker vi næste. Og find wifi, og herefter tænder vi for ovnen og finder wifi. Så går vi under indstillinger og forbindelser og tager wifi. Her er det vigtigt at være opmærksom på, at det kan tage op til 90 sekunder, og at du samtidig er på dit hjemmenetværk på telefonen. Så connecter vi ovnen til wifi'en. Nu så går vi over i appen igen. Og så skriver du din adgangskode til dit hjemmenetværk, så ovnen kan blive tilsluttet. Og så går vi tilbage i indstillinger og tjekker, at telefonen er tilsluttet netværket. Så er telefonen tilsluttet hjemmenetværket. Og forbindelsen bekræftes, og vi giver ovnen et navn. Vi kalder den Electrolux ovn og registrerer produktet. Så registreres ovnen, og du kan se, at den er klar til brug, og herover binder du ovnen ved at trykke ja, og vi kan gå tilbage. Og her ser du wifi-symbolet, og dermed er din Electrolux sous vide ovn tilkoblet wifi. Rigtig god fornøjelse.